kolonihave eller noget. Spørg mig ikke, men det er vel ikke godt. Eller altså noget, man kan lege. Ved du, hvad det er? Nej, jeg ved det faktisk ikke. Men det er nyt, tror jeg. Ja, det ser da nyt ud. Ja. Jeg synes det ikke, det var sidste sommer. Det. Jo, nogen af dem, men ikke så mange. Ja, ah, okay, så de var ved at bygge den sidste år. Det er godt, der. Så sidder du med åbent vindue, og det får du ud, eller hvad? Eller har du for varmt herinde? For at få en god lungebetændelse. Hva? For at få en god lungebetændelse. Ja, det må jeg nok sige. Nej, det er for at få dumme af vinduerne. Det er da godt nok. Det er frygteligt koldt herinde. Det er ovnet. Ja.